Hej. Vi skal synge en sang om Harry Humlebi. Harry Humlebi, han bor hernede i. Det her, det er en bikube. Det er sådan en, hvor bierne de bor nede i. Skal vi se, om de er hjemme? Bzz, bzz, bzz. Det lyder sådan. Vi skal se her. Se nu her. Det her, det er Harry Humlebi. Skal vi se, om der bor flere dernede? Jeg tror ikke, han bor der alene, nemlig. Der var lige en til. Ej, hvor er hun fin. Hun har krone på og strutskørt. Det her, det er Harrys kone. Hun er dronning. Det er derfor, hun har krone på. Okay, så nu har vi to bier. Der var noget mere. Nej, se. Der var to små bibørn. Ja. Det her, det er Harrys familie. Så det er altså en sang, der handler om Harry Humlebi, hans kone, som er dronning, og deres bibørn. Den kommer her. Din vej, for så smiler verden også til dig.